de sidste 15 år har vi haft fornøjelsen af at udvikle mennesker, skabe og distribuere digitalt indhold sammen med ledere og medarbejdere fra en række af landets topvirksomheder. Vi arbejder individuelt, i teams og på company days. Vi gennemfører involverende processer, der taler til både hjerte og hjerne. Altid fokuseret på at styrke indsigt og gennemslagskraft. Jeg vil glæde mig, hvis du har lyst til at høre nærmere om, hvordan vi kan skabe værdi for jer. Jeg har en fantastisk evne til at udfordre mig på en konstruktiv måde. Han kan gå tæt på, uden at overskride den grænse, vi alle sammen har, men alligevel få flyttet nogle hejspæne, så man gør tingene på en ny måde. Han har været med til at udfordre samarbejdet i vores ledelsesgruppe, og været med til at gøre det væsentligt bedre, end det var. Og han har evnen til at udfordre på en konstruktiv måde, så man på en og samme tid får, det var lige godt satans, men alligevel også får lysten til at lave forandringen bagefter. Det særlige Per kan er, at han har en ligefremhed og en ærlighed i den måde, han coacher mig på. Og det sætter jeg stor pris på. Han har et godt humør, han har en utrolig stor erfaring, og så har han en evne til at kunne skære igennem og komme helt ned til det centrale, som jeg skal arbejde med i min kommunikationsform. I think the day was fantastic. We've got so much information, so much creativity, so much innovation and inspiration. I'm really happy. We've had a really good time, in my opinion. Det er helt fantastisk, som de formår at slå ned på nogle punkter, hvor at dem, der er oppe og formidle, at de kan forbedre sig og komme i bedre kontakt med den, de er. The expectations of my employees, though, they were blown away. They'd never seen anything like that before, and it's still the best company day we've ever had.